Okay, super. Mik, hvornår har du sidst, eller har du nogensinde haft brug for... Har du nogensinde haft brug for at ringe 112? Nej, det har jeg faktisk ikke, Breinholt. Hvis du havde behov for at ringe 112, ikke? I hvilken situation vil du så ringe 112? Det ved jeg. Det ved jeg da virkelig ikke. Men lad høre. Ikke så meget speeder. Slip speederen. Hun har for lidt føling med kobling og speeder. Det får jeg i morgen. Jamen, Kunne jeg godt tænke jer at se noget creepy? Der er Karen honningkagerne i tasken, og de larmer ikke. Jeg siger ikke, han er oppe i ham. Men jeg siger heller ikke, at han ikke er oppe i ham. Jeg har ikke set nogen visk så creepy siden. Jeg kørte lige ud på kirkegården. I sidste uge beskyldte jeg lidt de to herrer for at have ulækre spise- og rygevaner. Men deres slikvaner er altså heller ikke helt fine i kanten. Stik lige hånden ned i min taske. Tag det en sok op, der ligger dernede. En sok. Ej, hvor godt. Det er til dig. Ja, han har slik i sokkerne, og hvis du kan spise en håndfuld rabarbertrifli, så kan du lige stikke lappen ned i hans underbukser. De visker, som om de har diskret sex under et bord på Jensens Bøfhus, altså. Jeg tror, Jørgen knaller med strømper på. Måske det er kikset, men ikke halvt så kikset som at tage dem af, og så vælte det ud med junglevrål. Altså. Hans grøntsagsfetish er imidlertid god nok. Altså helt taget, de deforme grøntsager, dem tænder jeg ret kraftigt på. Der var en 14-årig, der prøvede at ridse mig op i går. Han troede, jeg var 15. Man kan godt tro, du var 15, altså. Jamen, altså, jeg ved det godt, jeg lyder som seriøst et lille fucking barn. Altså, hvis jeg var pædofil, så ville du være mit crush forever, altså. What the fuck? Oliver. Og store, saftige bøsser. Bøffer, undskyld. Jeg tager lige hernede, den tager min pegepind. Det kan den også bruges til. Spørgsmålet er, om volleyklubbens besøg har virket på de små. Er det noget, du kunne tænke dig at gå til senere hen efter i dag? Nej, jeg skal bare hjem. Når jeg dør på et tidspunkt, så skal min aske, den skal spredes ud over Bilka. Så er jeg sikker på, at min søn kommer og besøger mig 2 gange om ugen. Det gik jo sådan set okay, som man siger. Jeg var da i hvert fald oppe i hende-agtig. Bare ikke så længe. Min taktik var jo også, at jeg virkelig skulle gøre det godt for hende. Men det lykkedes ikke rigtigt. Så til sidst, så spillede jeg bare pik, og så kom jeg på hendes mave. Det var fint. What the fuck is going on? Hvor fanden er koncentrationen? Hvor er den lyst til, at nu vil jeg stoppe min mand? Hvad fanden er det for noget? De spiller rundt ind under 3-meteren, mand. Vi laver ingen frikast. Vi gør ingenting. Det er noget pis, det vi laver. Patentet på den her, det går på, at man drikker af kanten af koppen. Så er du den eneste, der har patent på det i hele verden? Ja, det er. Hans, hvor mange fastelavnsboller har du kørt ned inden for det seneste? Jeg har spist 3. Og det er altså inden på en dag eller inden for den seneste uge? Inden for siden i lørdags. Okay, godt så.
De to af dem høvlede jeg ned i et drøn. Mit Frankrig er et program, hvor Hans Pilgaard følger en sur ældre herre rundt i Frankrig. Se den her. Jeg hader den slags døre. Det gør jeg altså. Ej, med 3 pladser. Der skal ikke være biler med 3 pladser på anden række. Det er noget pis. Det er en misforståelse. Hvad med noget lort? Jeg synes, det er det mest latterlige. Jeg hader det der. Det ser fiskeragtigt ud. Det hader jeg. At få våd og kold hud, det kan jeg fandme ikke lide. Så gummistøvler måske ikke den værste idé, altså. Jamen, jeg forstår. Du er helt vred, men jeg forstår det faktisk godt. Jeg bliver vred over det. Jeg hader det der. Havde den mand bare virkelig alt? Jeg elsker is. Det gør jeg generelt. Også som dessert. Men også som en, man lige kan ryge til sig på en tankstation til en Magnum. Det elsker jeg simpelthen. Har I nogensinde snakket med børn? De kan sgu ikke lide at få gummistøvler på, men elsker is. Måske var det det, han havde til fælles med den der tjenestebil, han knippede. En Magnum. Også som dessert. Okay, så siger en Magnum en enkelt gang, altså. Magnum. Min yndlingsis Magnum. Classic Magnum. En guld Magnum. Vil I se en sofistikeret måde at bede nogen om at lukke røven på? Det er smukt og råt på en gang. Ja. Men samtidig har man jo slet ikke brug for at sætte ord på. Nej. Hun vil lære os en helt ny fastelavnsfagtesang. Boller op, boller ned. Boller ballade, kom så tager vi mælker til. Boller... Hvad hedder det? I skal til fest. Vi skal have fest hele natten. Jeg er single, og hvis nu man sidder og tænker, hun er sgu da meget sød, ikke? Så går man bare lige ind og lige siger, hey. Tilføj lige Rebecca Mikkelsen. Jeg fornemmer, der er ild i den her damestudie. Det bliver virkelig farligt. Og jeg forstår godt, hvis der er en masse mænd, der kunne finde på at skrive til dig nu. Og så... Han kører lige ind igennem vandet. Ja, nej, men han har jo slet ikke set den. Men altså, der skulle han jo bare kørt udenom. No shit, Sherlock. Er det en jagthund? Altså, det vil jeg jo gætte på. At det ikke er? Nej, det gætter jeg på, at det er. Jo. Men er det ikke lige meget? Nej, det er det ikke. Nej. Hernede ved siden af Japanhave, der er der en dame, der rigtig gerne vil snakke med. Det er du ikke, eller? Nej, tak. Nej. Stemningen den har været rimelig høj. Vi har bare haft nærmest fest og hygge. Selvom det godt nok er en bombetrussel. Ja, der ved vi, for det har vi fået reportage, eller fået meldinger om fra Chris Anker ude på... hvad er den fart på den hest her? Selvom der det er bare noget pisse, ikke? Så er det bare kanonje. Det spiller hver gang. Hvad siger I til vejret? Det er noget lort, men øllen er god, ikke? Mig og min mor er tilbage! Ja! Jeg kan overhovedet ikke mærke forskel på deres og mit sangniveau. Happy day! Pernilles mor er en lille smule omklamrende. Hun vil i hvert fald gerne have, at hendes datter krammer hende, til hun falder i søvn. Pernille, jeg elsker dig. Jeg elsker dig. Hvordan mig? Bare lige give mig en krammer til at sove. Det plejer far at gøre. Ja. Det plejer far at gøre. Tag mig lidt på brysterne, skat. Det plejer far at gøre. Lige give mor lidt hyggefinger. Det plejer far at gøre. Kan du ikke forlade mig for en yngre kvinde? Det plejer far at gøre. Hvis du synes, jeg er for omklamrende, så gå ud og hæng dig i laden. Det plejer et far at gøre. Det er jo den nye, det sagde hun også i går. Altså. Mor Bettina, det er hende her. Det, der skal ske i dag, det ved jeg jo faktisk overhovedet ikke en skid om. Gør det her. Jeg ville egentlig have sove ud mod vinduet, så jeg var sikker på, at hvis der brød nogen ind, så kunne de ikke få fat på mig først. Men mindre selvfølgelig, de bryder ind af vinduet. Det plejer et far at gøre. Hvem der ligger og boller mig nu, det ved jeg faktisk overhovedet ikke en skid om. Nu vil jeg sige noget vulgært. Den lugter af mandesæd. Det er en sjov lugt. Banko. Bankur. Mango. Bangkok. Banko. Mango. Banko.
1 hour later. Mango. Læser du meget, Anders And? Mest når jeg laver bummelum. Olivia siger ja til din fest, men til kærlighed siger hun nej. Det er dejligt. Jeg synes, det er rart, når folk er så lidt friske, ikke? 33. Jeg er på beløbet. Ding dong! Der er nogle folk, der har spurgt mig, hvorfor jeg kalder min kæreste for skat. Og til det kan jeg kun sige, det er jo fordi, hun tager halvdelen af min indkomst. yes! Woohoo! Stiv pik! Men jeg vil godt lige spørge dig. Hvorfor er der ikke nogen piger, der står her? Jeg stoler ikke på kvinder. Chris, er det det, vi tror, det er? Jamen, det er nemlig lige det, I tror, det er. Det er Chris fra Chokoladefabrikken. Og hvordan påvirker det din hverdag, Chris? Jamen, det er jo faktisk næsten i alle sammenhænge. Det er jo næsten ligegyldigt, om man prøver at ringe ind for at melde sig syg, hvor man rent er syg. Så får man jo at vide, at man skal være på arbejde inden for 5 minutter, ellers så er man fyret. Så det kan jo være hårdt til tider, når man ligger med 40 graders feber. Det er faktisk hårdt. Køberne her hos Dampepels. Det er jo kineserne, der kommer og køber, ikke? Claus' liv er, at han før i tiden altid fandt kvinder, der ikke kunne lave mad, som for eksempel Sally Tomset. Så er det altid dig, der stod for det? Altid. Hvorfor fandt du så nogle koner? Jamen, jeg havde andre interesser i dem. Ja, andre interesser. Det lyder lidt lummer. Det var det også. Når man bliver forelsket, så får man en sygdom. Fordi du har gjort noget helt enestående. Fordi du har været med til at redde din lillebror. Og turde bruge den førstehjælp, som du havde lært. Hold hovedet en lille smule koldt. Jeg er stadigvæk dum. Han er stadigvæk dum. Svar på det, fordi ellers så havde jeg jo let kunne skaffe svar. Ja, men jeg har talt med dine retsrådgiver. Jamen, du har ikke talt med mig om det. Jeg har ikke talt med mig om det, og nu er jeg altså træt. Er du træt nu? Ja. Nu har du spurgt om det samme 1000 gange. Nej, det er da ikke det samme spørgsmål. Jo, det gør du. Jamen, jeg kan ikke rumme mere i hovedet. Nå, okay. Jeg kan simpelthen ikke rumme mere i hovedet, og du har fået dit svar. Og du får ikke andre svar. Okay, jeg har da lov til at spørge dig. Nej, du har ikke. Skal vi sige tak for i dag? Hvordan synes du, han opfører sig? Jeg kan simpelthen ikke holde dig ud i dag. Line Årsland har ikke haft en chance. Jeg har ikke haft en chance. Jeg skal ind og snakke proces. Pressemeddelelsen Jeg ved ikke en skid om de ting. Nå, okay. Ved du hvad? Nu er det fandme nok. Nu er jeg sur. Nu er jeg simpelthen sur. Nu er det fandme nok. Du har magten. Du kan svine mig til. Jeg har da ikke... Og det kan jeg mærke, du vil. Så spørg. Spørg for satan. Bøj albuerne. Så træk i den sådan op, så går vi. Ind på den hvide streg. Og så gå hurtigt. I må ikke træde på den. Tror du på det? Ja. Vi vinder 3-1. Fordi clean sheet, det kan vi ikke holde. Kom nu, Dennis, for helvede! Nej, da! For helvede, hvor er du ring, Dennis! Der er sgu ikke nogen, der vil købe dig! Du har ikke niveau til mere end Silkeborg! Er det svært, Bene? Nej, sjovt. Selvom mountainbike er sjovt, så er det ikke altid helt ufarligt.